Dag, vi er Liberal Alliance. Vi i Liberal Alliance mener, at læreruddannelsen skal være mere moderne og bedre, så vi kan få nogle bedre lærere ud i folkeskolen. Så folkeskolen kan blive bedre, og vi kan få nogle stærkere børn og nogle klogere børn ud af det. Ved at vi gør det mere moderne, kan vi også få en bedre faglighed, og det kan blive sjovere at være elev på skolen. Vi vil også gøre sådan, at lave en ny uddannelse, der hedder flexuddannelse, så de, der ikke kan klare en gymnasial uddannelse eller en læreruddannelse, kan komme igennem en flexuddannelse, hvor de får mere støtte, og man hjælper dem med at komme igennem og komme i gang. Det synes vi er et godt tilbud, så vi ikke har så mange arbejdsløse i Danmark. Okay. Vi vil skaffe pengene til at gøre uddannelsen bedre ved, at der er 800.000 personer i Danmark, som går rundt arbejdsløse. Og de får selvfølgelig kontanthjælp. Og ved at vi vil sænke skatten til 40%, vil der være flere, der kunne lyst til at komme ud på arbejdsmarkedet, fordi at de ikke skal betale så meget skat. Og på den måde, ved at vi sænker det, så skal vi heller ikke, eller ved at der kommer flere ud på arbejdsmarkedet, så skal vi heller ikke betale så meget for statskassen til dem, og så vil der automatisk komme mere ind i skat, og vi vil få et overskud i vores statskasse forhold til, hvad vi havde inden. Pengene vil vi f.eks. bruge på at gøre uddannelsespladserne bedre. Måske det virker som en dårlig idé at få udlændinge ind i Danmark, fordi de tager vores job. Men i princippet så tager de bare de job, som vi faktisk ikke selv gider have, som f.eks. rengøringsjob. Jeg mener, at alle dem, der er i Danmark, de skal have råd til at leve, så derfor så dem, der har en lav indkomst, de skal heller ikke betale særlig meget skat. Det vil vi gøre ved, at de første 8.000 kroner, man tjener, dem skal man ikke betale skat af. Ved at vi skal betale mindre i skat, der falder der selvfølgelig nogle ting fra, f.eks. bibliotek, hvor man kommer til at skulle betale noget selv. Men vi har også det princip ved Liberal Alliancen, at det man selv betaler for, det passer man også bedre på. Og så har vi selvfølgelig noget, som man ikke skal betale for, det er selvfølgelig læge, skole, sygehus. Det går ind under skatten, som du betaler.